Hej sammen, og velkommen til mit navn til Gaming Box, og i dag så spiller vi sammen med Brina 1390 og Magiske Mand 2601. Og jeg hedder, ja, I hører godt, hvad jeg hedder, men lad os komme i gang. Vi spiller bare lige noget creative i dag. Nå, men i hvert fald, hvis I kan lide den her video, så så like den her video, og subscribe til min YouTube-kanal, det kan I gøre.
We'll be right back.
Lad være.